Er den ægte, Rose? Ja. Ja. Så jeg ved ikke, hvordan det kommer til at gå i dag. Det kan være, der er en af os, der dør i dag. Ja. Modellen sidder og truer. Men vi får op. Hvis vi ikke får nogle gode billeder, så skyder hun os. Hey Rose. Hey. Hvad så? Er det godt nok? Det er perfekt, ja. Jeg skal da strege mere. Nej, det er også. Nej, det Vi skal lige lave et tip herovre. Jeg har et godt tip til alle, der sidder og kigger med. Okay, Niklas har lige et tip. Vi lukker lige for Rosalina igen. Godt lige bag billedet tip her. Gaffatape. Det skal jeg altid have med. Prøv et mere tip. Og Niklas, han snakker bare. Han har så mange tip, man tror, det er løgn. Det er derfor, vi skal også have noget. Der skal også... Det er det, han. Der står Niklas, og han snakker og snakker og snakker. Tandsækken skal jeg også huske, når det blæser. Til stativer. Yes. Nu skal vi have vores model til at sidde ude på den her spids. Så har jeg fundet ud af, at vores model skal kravle ind i et fly. Hun sidder lige herinde. Så er vi på vej til jagt. Til jagt. Jeg skal ud og jage. Så er vi på vej til jagt. Med min gun. Hvor er din gun hen? Den er her. Og det bliver vildt. Ja, så holder vi her ude i en skov. Det er et tip mere. Nu har vi lige et tip mere til jer. Vi har lige et tip mere til her. Nå, man skal lige... Jeg ved ikke, om det er kun mig, der har det problem, men... jeg kan ikke lige spænde sådan en her med fingeren, så... Kan du lige flytte din kæmpefinger, så vi lige kan se? Okay. Den der, den kan jeg ikke bænde sådan her. Og slet ikke, når der er så koldt. Så tager man en 1 krone, som man selvfølgelig altid er med. Og så kan man dreje med den. Lidt sådan, og så er den klar lige om lidt. Ja, så er der flash. Den er koldt. Jo, det er. Nå! Så er vi færdige. Så. Færdig for i dag. Ja. Yeah. Hård og kold dag. Det er en lang dag. Siden klokken 12. 12, og nu er klokken 8:30.
Så det er 8,5 timer. 8,5 timer. Det er fandme været koldt. Ude i Vildmarken. Og på den største lufthavn. Tønder lufthavn. Så bliver det ikke vildere. Hvis I nogensinde har hørt om den. Der lander jumbojet, så... Ja, og en jet er der også. Jet er lige landet her i... Ja, der var... Den landede i går aftes. Jet der vi har taget billeder af. Det gjorde den. Og så ham, de flinke mekanikere, de har været så flinke at tage hele motoren ud, så vores model kunne være derinde. Ja, det har vi lige aftalt. Det var aftalt spil, men vi har glemt piloterne, og dem skulle jeg have haft med. Det er min fejl. Det er også bedst, fordi når, så snart man tager dem på, så bliver man sådan, så får man sådan helt modelt look, man bliver helt stiv og bare, så er det mega varmt, det var. Må jeg se. Skal vi sige, at vi er færdige nu? Husk det lige, for jeg blev helt slugt i det her. Nu skal vi sige noget vigtigt. Niklas har et nyt tip. Ja, det her det er vi faktisk... Ja, nu skal vi er færdige med at tage billeder, men nu skal vi til at lave en video. Fordi ellers så giver det her slet ikke mening, at vi sidder og snakker til jer. Så er det Niklas. Ja, men nu skal jeg lige komme med mit tip. Tjek bag billedet ud. Ikke så. Bag billedet.dk. Og hvis I kender nogen, der er interesseret i billeder, fotografi eller noget med et kamera, så send dem lige ind på bag billedet. Så kan vi lige kigge derinde, så kan I lære en masse spændende ting. Og se den her dumme slutning her, vi har lavet på den her fantastiske... Det her er den bedste slutning, men vi er trætte. Jeg tror det er fordi vi er så trætte, ja. Men vi ses derude. Det er ikke sikkert, vi ses. Jo, ja, vi ses med dig. Ja. Hvis vi ikke ses her, så ses vi på bagbilledet.dk. Det var godt sagt.